Vi lægger ud med dagens kys, som går til Medina. Hun er taget til Malibu for at være med i den tyske udgave af Topmodel der. Og ja, som man kan se på billedet her bag mig, så skinner solen jo kraftigt, og så er Medina aldrig langsom til lige at hoppe i bikinien. Og heldigvis så er hun heller ikke spor nærig med at knipse billeder og lægge op, så vi andre vi kan se den. Det her billede det er inden for hendes Twitter-profil i går, så det kan du også smutte ind og nærtjekke. Medina, det er rigtig dejligt, at du sælger alt muligt solskin hjem til os for dine eksotiske udenlandsture. Og så er jeg også rigtig glad for, at du har lagt det her billede op, så det er en lille smule til de drenge, der ser voodoo i dag. Det får du dagens kys for.